Så vi laver en kontor. Det er ikke for at prale, men her har I mig igen. To know me is to love me er mit motto simpelthen. Liv i showbusiness går bare over stok og sten. Og det hænger sammen med, at jeg er en hver en. Og jeg skal komme efter dig. Og dikke dik. Der er flammer i mit blik. Jeg har i mig igen. Jeg er ukuligheden selv. Altid festens midtpunkt, fordi jeg er så fuld. Og mange tænker, uha-da-da. Er hun impulsiv? Hun må vist have været sigøjner i sit forrige liv. Sikkert et kedeligt publikum. Erotik er mit det bedste. Der er ikke noget der. Når mændene først har mødt mig, ringer de og vil have mere. Jeg virker ligesom en blanding af en magnet og en vulkan. Men det er nok fordi jeg er sådan vilddyr på et lagen. Tralalala. Og så vil du. Lalala. Og øj. I skulle se mig uden tøj. Prøv lige igen, ikke? Jeg har det meget med at sprede solskin på min vej. Festunge og glæde, det er også lige mig. Ja, jeg er med på den værste. Så kom bare an. Jeg er ikke til at styre på 10 tønder land. Jeg spiller op, og jeg flørter, og mit øje skyder lyn. Så nattens dronning bliver kaldt over det meste af byen. Og her kommer jeg. Jeg har ild i røven, suser rundt fra job til job. Og hvis der er noget, som jeg aldrig giver, så er det op. Så det
tal lever jeg for fulde knald. Så mit liv kunne sagtens danne grundlag for en musical. Og 1 og 2 og 3 og vent. Festaben slår til igen. Og 1 og 2 og så tubang. Jeg kan også sige mig i kankang. Hold jubler over den lidt fremfusende fasong jeg har. Så det er da godt, at jeg har 3-4 ekstra nummer klar. Så skal I få I nu, så I kan roligt følge jer bæret. Og det er så her, folk plejer at holde deres lighter i vejret. Og det er altså her, folk plejer at holde en masse lighter i vejret. Og tralala! Og i bilens sky! Og hy! Og tralala! Og bilili! Det kalder jeg et potpourri! Men tiden den iler og flyver, jeg må nok slutte for i dag.